Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. Hej alle, det er Charlotte her den 4. december. Jeg vil bare lige sige glædelig 4. december. Jeg er meget ked af, at den først kommer ud så sent, men jeg har virkelig... Altså, da jeg kom hjem fra skole, der var jeg mega træt. Og kunne bare ikke foretage mig noget. Jeg lå bare og var mega træt. Så tænkte jeg var nødt til at gå op og lave den her video. Derfor gik jeg op, og så prøvede jeg at tage min kamera for at begynde. Men så var der problemer med mit kamera. Ja, mit kamerakort, det virker ikke af en eller anden grund. I dag vil jeg lave et Christmas tag. Med nogle, ja, der er ikke så mange tags på. Der er faktisk kun 11. Og vi går i gang med den. Og nissehue. Den skal huskes. Tænk, der går der 20 dage til jul. Nå. 1. Hvad er din foretrukne feriefilm? Foretrukne feriefilm? Altså når jeg har ferie, ser jeg rigtig mange film. Så ligger jeg bare til film. Jeg falder ofte i søvn efter et par minutter. Men ja, jeg ser mange film, så jeg ved faktisk ikke, hvad der er min yndlingsfilm. Hvad er din yndlingsjulefarver? Ja. Rød og hvid og sølv og guld. Ja. Kan du lide at gå i pyjamas eller dressed up til jul? Selvfølgelig i ferien. Op til jul. Jeg elsker at gå i sådan noget afslappende tøj, hvis jeg ikke skal noget. Men juleaften, ja, der dresser jeg mig op. Hvis du kun kunne købe gaver til en person, hvem skulle det så være? Min mor. Fordi jeg skal holde med min mor, så ja. Åbner du dine julegaver juleaften eller julemorgen? Jeg åbner dem om aftenen. Efter vi har spist og alt det der. Har du nogensinde bygget et gingerbread house? Gingerbread house? Nej, det har jeg ikke. Hvad kan du lide at gøre i din juleferie? Min juleferie, der kan jeg godt lide at slappe af. Og i min juleferie, der slapper jeg af. Ja, i nattøj og alt sådan noget. Sådan rigtig afslappende. Så film. Og hvis der er sne, så sidde inde og bare kigge ud på sneen og drikke varm kakao og hygge og høre julemusik og lave alle mulige juleting, pynt op til jul og alt muligt julet. Jeg elsker jul, så favorit juleduft eller lugt. Ja, julemad. Jeg elsker duften af julemad. Min favorit julemåltid. Altså til jul får vi and og flæskesteg, ja, hvide kartofler, brune kartofler, sovs. Ja, alt det der. Jeg ved faktisk ikke. Altså, jeg elsker and, og jeg elsker flæskesteg. Så har du nogensinde kysset nogen under mistelten? Nej, aldrig nogensinde. Det var faktisk meget, meget sjældent, vi har haft en mistelten. Hvis vi overhovedet har haft det. Jeg tror, en gang, da jeg var hjemme hos min bedstemor, eller bedste mormor, hvad man nu kalder hende. Forskelligt, men jeg kalder hende bedste. Der havde vi vist en, der hang sådan på væggen eller et eller andet. Men nej, jeg har aldrig nogensinde kysset nogen under mistelten. Ja, det var det. Så tak fordi I så med. Nej, så ses igen i morgen. Eller i morgen bliver det jo Victoria, fordi vi skiftes hver dag. Men der er problemer. Ja, men vi lægger en ud hver dag. Så jeg håber I kan lide vores videoer og være søde og like dem. Og abonnere dem. Og I må meget gerne skrive noget i kommentaren, hvis der er et eller andet. Eller noget I gerne vil have vi laver eller sådan noget. Her i både julekalenderne, men også efter jul. Det må I meget gerne. Så tak fordi I så med. Hej!